Så er vi på level 2 trail her. Katrine og Phoenix skrider ind i switchbacken. Rider rundt hele vejen op. Det vi kigger efter er, at der er godt flow i hesten. Han skrider fint. Han er orienteret om, hvad han skal. Han drejer fint. Lidt hurtigt der, lige svinget måske, men altså, han klarer det jo super godt. Yes, flot snævervinding. Dejligt. Så når I kommer ud her, så skal I fortsætte og stå rundt til venstre nu. Og så skal I op over bjerget igen. Sådan. Fordi, så når I kommer ned om på den anden side, så skal vi bare lige se her. I rider bare hele vejen ned på den anden side. Så kommer I ud her og rider ned i vandet. Der gik han lidt skævt, og han var noget sådan bekymret over at gå ned i. Der får man en minus en for indridningen. Det er også rigtig fint. Op her. Sådan. Hen. Og ind over broen. Godt. Fint. Dejligt. Godt. Ja, vi burde jo ride videre, men jeg sætter som parkansvarlig pris på, at vi kan gå ud og samle klatterne op, uden de ligger spredt over det hele. Ind i race bar. Kig på benene her. De skal gå hele vejen rundt. Det glemte de at gøre. Kan I se det? Godt. Så hvis man ikke får reddet nok frem i det hjørne der, så går det galt. Så tager vi grøften. Ja, ned i midten af grøften. Pas på, I kommer over til siden der. Kan I se det? Hun rider skævt op ad siden. Det er lidt en snyder. Man skal være i midten. Midterste tredjedel. Frem i trav. Godt. Og så løber kameramanden igen. Sådan. Så traver hun hele vejen rundt. Og traver ind. Og der sætter benene op. Rider lige frem. Up og skæv ned. Så der fik hun ikke nogen exit, og må egentlig ride omkring igen og gøre det en gang til. Og nu bliver Phoenix lidt rask på den. Det skulle han helst ikke blive jo. Men det kan jo ske for selv den bedste. Så nu kommer hun ind igen. Hun har fået sin indridning. Hun har ikke sin krop. Og hun mangler sin exit. Der. Fint. Så fik hun begge dele. Flot. Så her får vi også noget minus for break of gate, hvor han sætter i trav, han skulle have skridtet. Vi vil gerne have hende til at skridte lige frem. Jeg kunne godt ønske mig, at Phoenix havde hovedet mere nede her. Frem i trav igen. Break of gate. Og så traver hun hele vejen ned. Og det går lige lidt stærkt her. Sådan. Og så er jeg sikker på, at Katrine venter på os hernede. Traver ind der, og sætter forben på i skridt. Så nu er hun nødt til at stå stille her. Katrine, vi rider lige en cirkel hernede, så vi viser, at du kommer ind i trav. Det kan være, du bare kan komme herop fra, så du kommer herop til. Nu viser vi den lige i trav. Ej, vent lidt. Jo, det kan du også godt. Der. Og skridt skal han være i der. Det var han ikke helt. Han vil gerne træde videre. Ned i skridt. Sådan. Ud igennem stenene. Fint, han får tøjler der. Godt. Så skal Katrine op her. På denne her. Og lave en 180'er. Upti! Den prøver hun igen.
Så det her, det bliver markant sværere, fordi vi har været oppe og trave os. Det er meget sværere for hesten at være koncentreret. Også for rytteren. Rigtigt. Super flot. Wow. Rundt i skridt igen. Sådan. Godt. Og så skal vi ind på crossroaden her. Og ride 90 grader hen her. Super fint. Og så frem i trav. Og afsted. Over til vippen. Og skridt. Ned og ud og stop. Og smil til dommeren og nik. Yes. Godt. Så det, der var vigtigt her, det var at lægge mærke til, at Phoenix han iler noget, når han traver. Han er for hurtig. Men der er meget god øvelse i at prøve at trave hen til øvelserne og ride op på dem i skridt. Så I skal selvfølgelig lave den overgang, I har behov for, når I rider ind til en øvelse. Men målet kan være, at man kan trave hele vejen ind. Så det første ben på øvelsen er i skridt. Vi glæder os mega meget til at se os i den her klasse her. Ha' det godt så længe. Hej.